jeg hedder Regitze, og jeg er direktør i Med Hjertet Forrest, som er en socialpædagogisk organisation, hvor vi har 3 underkategorier. Vi har vores vikarbureau, som hedder BB Vikar. Så har vi vores børne- og ungehjem, som hedder Forpagtergården. Og så har vi vores paragraf 85 tilbud, som hedder Visnes Hus, hvor vi har 3 lejemål i. Jeg har valgt at være direktør i Med Hjertet Forrest, fordi som ordet siger, så går vi med hjertet forrest. Vi vil gerne gøre en forskel for de unge, vi vil gerne gøre en forskel for de ældre, og vi vil gerne gøre en forskel for mennesker i al almindelighed. Vi mener også, at sammen kan vi lykkes i det her, så det har også noget med at gøre med, hvem vi arbejder sammen med. Ude på de forskellige steder hjælper vi på hver vores måde. Vores vikarbureau hjælper der, hvor der mangler en medarbejder, så man ikke arbejder for 4. Så kan man sende en vikar, eller 2, eller 3, eller 4, så de netop hjælper ikke kun borgerne, men også personalet. Så har vi på Forpagtergården, hvor vi virkelig brænder for at hjælpe de her unge mennesker, som desværre ikke kan bo hjemme længere, og derfor kan vi være den støtte, de mangler i deres hverdag. Så har vi Visnes Hus, som er et sted, hvor vi har 3 lejligheder, og det er den her paragraf 85, så det vil sige, at I ikke er helt klar til at stå på egne ben. Kan man ikke helt finde ud af hverdagen, jamen så har man altså mennesker til at hjælpe sig her. Så med hjertet forrest, der brænder vi simpelthen som sagt for at gøre en kæmpe forskel, og som sagt, kun sammen kan vi lykkes.